Hvor lang var turen? 2.870 kilometer. Det er hver dag 150 kilometer. Det svarer til, at det er næsten som at køre til København herfra hver dag. Har du noget med? Ja, vi havde 4 cykeltasker, telt og sådan en lille kogevej, så vi var helt uafhængige. Vi kunne standse, hvornår vi ville. Så her er et hyggeligt sted, der er vandfald og noget sø, vi kan bade i. Så ville vi bare stoppe og slå teltet op, og så få gang i primusen, og så det var sindssygt hyggeligt. Hvad skal man bruge på sådan en tur? Ja, men man skal bruge... Man skal tænke meget på, hvad det er for noget tøj, man tager med, fordi samtidig når vi er oppe over nogle bjerge, så er det sindssygt koldt. Vi cykler faktisk tæt på fryspunktet, så vi er over et stort bjerg, hvor der var så høje sneskrænter på begge sider af vejen. Og så andre steder, der var 30 grader, altså sådan en vildt varm sommerdag. Så man skal have tøj med til både det kolde og det varme. Og så skal man have det der godt telt, rigtig godt telt og god sovepose. Hvor lang tid tog det? Det var så. 18 dage, og så fløj vi hjem. Ja. Hvilken slags cykler du med? Det var en mountainbike stel, men så havde jeg puttet sådan en forholdsvis smeltdæk på. Hvorfor gjorde du det? Jamen det var noget meget kammerat. Vi havde en gang, der var også drenge var på jeres alder. Der lavede sådan en cykelklub i skoven og fandt nogle sjove bakker og sådan noget. Og så kom vi til at snakke om Carsten og jeg, at det kunne være sjovt at cykle til Nordkap. Så gav vi en anden hånd, og det gør vi på et tidspunkt. Så planede vi, om det passer om 5 år. Så holdt vi ord. Vi havde simpelthen lavet en aftale, det gør vi altså om 5 år. Og så gjorde vi det. Og det er jo mest for, vi kan godt lide cykel, vi kan godt lide det der med at prøve, hvor meget kan ens krop egentlig, altså, og ud i naturen.